Jeg tror, det er bedst, hvis vi siger undskyld. Det her klarer jeg på 0,5. Hvordan vil du gøre det, Ella? Vi skal bare give blomsterne vand, så vokser de straks op igen. Er du sikker på det? Ja, jeg henter vandkanden. Johansen bruger vandkanden. Så skal vi i hvert fald sige undskyld. Nej, vi bruger jo bare vandslangen. Hvad? Tænder du på vandet, Mikkel? Ja, selvfølgelig. Nu! Tænd nu! Ja, ja. Rulle gardiner! Okay, fulde gardiner. Åh nej! Oj, oj, oj.